Jamen, god aften og velkommen til jer. Dejligt at se jer endnu en aften her. I har fundet vej hertil. Det er en lille, men rigtig god forsamling. Jeg er glad for, at vi kan mødes her igen og studere Guds ord. Det har jeg virkelig set frem til. Og jeg vil også sige velkommen til alle jer, der ser med på streaming nu her. For dem af jer, der sidder her i salen, der kan vi glæde os over, at det er en langt større forsamling. Siden sidst vi var samlet, så er der over 200 mennesker, der har været inde og se med på videoen fra sidste gang. Så vi er en stor forsamling, der gennemgår og studerer Bibelen sammen her. Så det er fantastisk dejligt. Jeg har glædet mig til emnet også i aften. Vi skal jo fortsætte lidt i temaet fra sidst. Sidste gang, der så vi jo på, hvordan at Jesus, han fortalte om, hvordan verden ville se ud, lige inden han kommer igen. Og vi så på de her tegn, kan I huske det? Vi så på tidernes tegn for, hvordan verdens tilstand ville være, lige inden Jesus kommer. Og vi så på, hvordan at Jesus han ønsker at forberede os til den tid, og hvordan at Jesus han ønsker at vandre med os, og at vi kan have håbet på, at han snart kommer igen, selvom at vi går mod en verdensende. Og i dag der skal vi se på den profetiske tidslinje i Bibelen, så at sige. Der er en tidslinje, som går igen og igen og igen i Bibelens profetier, og vi skal prøve at dykke lidt ned i den tidslinje for i dag, og se på, kan vi virkelig stole på Gud? Har han forudsagt fremtiden? Og det kommer vi til at se i dag, at vi kan virkelig stole på Gud, og vi kan have håb for fremtiden. Så profetierne giver håb. Men inden vi dykker ned i Guds ord, så lad os starte med en bøn, skal vi ikke det? Kære far i himlen, jeg takker dig for, at du er til stede her sammen med os i aften. Jeg beder om, at du må velsigne os i det, at vi læser og studerer i dit ord. Jeg beder om, at du må være med enhver, som også ser med på skærmen, kære far. Tak fordi, at du vil sende din hellige ånd til at være nær hos hver enkelt, uanset hvor vi er henne. Gud, vi beder om, at vi må finde håb i det, at vi læser i dit ord i aften. Vi takker dig i Jesu navn. Amen. Lige netop det her med fremtiden, det er jo noget af det, der gør folk lidt utrygge, fordi vi kan ikke rigtig forudsige fremtiden. Det er ligesom noget, der ligger uden for os, det her med at vide, hvad der kommer til at ske i fremtiden. Og vi kan godt have nogle kvalificerede gæt, som forskellige forskere og sådan, de kan komme med kvalificerede gæt på, hvad der kommer til at ske i fremtiden, men vi kan egentlig ikke rigtig forudsige fremtiden, og slet ikke langt frem. Og de fleste vil jo sådan set anerkende, at det kræver mere end intelligens at forudsige fremtiden. Og det er jo lige netop her, at Gud kommer ind i billedet. Fordi han hævder faktisk at kunne forudsige fremtiden i modsætning til os. Så pludselig så er vi i en situation, hvor det er, hvis vi er sammen med Gud, så er vi faktisk sammen med en, som ved, hvad der kommer til at ske, i modsætning til os, som måske kan frygte for fremtiden, fordi vi ikke ved, hvad der kommer til at ske. Og det er jo enormt trygt. Jeg vil prøve at tage med helt til det gamle testamente, til Esajas' bog. Der er faktisk et af mine yndlingsvers her. Gud han siger sådan her, husk hvad der skete tidligere for længe siden, for jeg er Gud, der er ingen anden. Jeg er Gud, der er ingen som jeg. Fra begyndelsen har jeg forkyndt fremtiden, i fortiden det, der endnu ikke var sket. Så her der siger Gud, jeg er altså Gud, og der er ingen anden. Det er et ret eksklusivt statement, ikke? Gud han siger ligesom, jeg er den eneste sande Gud, og han siger, jeg kan bevise det. Og hvad er hele årsagen, eller hvad er hele begrundelsen, som Gud bruger som bevis for, at han er den eneste Gud? Det er, at han kan forudsige fremtiden. Han siger, jeg er den eneste levende Gud, som faktisk kan kigge ind i fremtiden. Han ved, hvad der kommer til at ske. Så han siger, i fortiden har jeg forkyndt det, der endnu ikke er sket. Og faktisk så synes jeg, det er interessant, når vi læser Åbenbaringens bog. Hvis I har læst Åbenbaringens bog kapitel 1, så vil I se, at Gud faktisk præsenterer sig som den, som er, og som var, og som kommer. Ned igennem hele tiden, der er Gud til stede. Han præsenterer sig som den, der er i nutiden. Han præsenterer sig som den, der var i fortiden. Og han præsenterer sig som den, der altid vil være i fremtiden. Så uanset hvor vi er ned igennem jordens historie, så er det betryggende at vide, at Gud er sammen med os hele vejen ned igennem. Men ikke blot det, at han er med os i nutiden, uanset hvor vi er henne i jordens historie, så siger Gud, jeg kan faktisk også tage et kig ind i fremtiden fra det nu perspektiv. Hej, velkommen til. Så her der ser vi helt fra start af, at Gud han påstår, at han kan se fremtiden, og det er et argument for, at han er den sande Gud. Jesus han kommer med et lignende statement, som giver så god mening i Johannes evangeliet kapitel 14. Jesus han siger til os sådan her, han siger, nu har jeg sagt det til jer, før det sker, for at I skal tro,
når det sker. I den her situation, der har Jesus, han har lige givet disciplene en forudsigelse om fremtiden, noget der kommer til at ske. Og så siger Jesus til dem, nu har jeg sagt det til jer, før det her kommer til at ske, sådan at når I kommer over på den anden side af historien og kan se tilbage, så kan I se, at alt hvad jeg sagde dengang, det er jo faktisk gået præcis i opfyldelse, som jeg havde forudsagt. Kan I se det? Så Jesus han siger, bruger det her argument med, jamen jeg forudsiger noget, før det sker, men det gør jeg for, at når I står på den anden side og kigger tilbage, så kan det skabe tro og tillid til mig om, at jeg faktisk har kunnet forudsige fremtiden med perfektion. Og det skal skabe tro i os. Kan I se det? Og det giver jo god mening. Hvis vi har en god ven, som med 100% nøjagtighed kunne forudsige fremtiden, og så vi ser, wow, det hele er jo gået i opfyldelse. Vi vil da finde den ven troværdig. Vi vil da få tillid til den ven, ikke sandt? Og det er jo det, Jesus han siger her. Men der er et formål mere. Fordi Jesus han siger noget lignende et andet sted i evangelierne, i Johannes 13. Der siger han, jeg siger det til jer allerede nu, inden det sker, for at I, når det er sket, skal tro, at jeg er den, jeg er. Så kan I se her, formålet med profeti, det som Jesus han giver os, det er ikke blot, at Gud han ønsker at trække en kanin op af hatten og sige, se, jeg er en tryllekunstner, jeg kan forudsige i fremtiden. Nej, Jesus han siger, formålet er, at I skal tro på, at jeg er Guds søn. At I skal tro på, at jeg er Gud, at jeg ønsker at være sammen med jer. At jeg er almægtig, jeg er den eneste sande Gud. Kan I se det? Så formålet med profeti er, at vi skal få en tillidsrelation med Jesus. At vi skal vandre sammen med ham og have tro og tillid til ham. At vi må tro, at Jesus er den, han sagde, han er. Så, hvorfor er profeti givet? Jo, det viser Gud, som vi så, som den eneste sande og levende Gud. Og formålet er, at det skal opbygge tro og tillid til ham, at vi kan stole på, at han er med os hele vejen, at han har styr på tingene. Og når vi ser, at Gud har forudsagt fremtiden, så kommer det også til at ændre nogle prioriteter i vores liv, når vi vandrer sammen med ham. Og det skal vi se lidt mere på senere hen. Så nu skal vi gå til en af de profetier, som Gud har givet i Bibelen. En af de profetier, som Jesus han også nævnte her, hvor det er, at vi i dag kan se tilbage i historien og se, at det, som Gud forudsagde dengang, det er sket præcis, som han har forudsagt. Er I med på det? Så vi skal på en rejse igennem det profetiske billede, og vi skal starte i Daniels bog, kapitel 2. Så for dem af jer, der måske følger med i en bibel eller sådan, så er det Daniels bog, kapitel 2, vi skal beskæftige os meget med i dag. Lidt historisk baggrund. Det her, det kan I læse i Daniels bog kapitel 1, eller I kan gå hjem i jeres historiebøger eller leksikon eller hvad det er, og læse omkring Babylon. Det var sådan her, at i Babylon i år 605 f.Kr., der var der en fyr, der hed kong Nebukadnesar. Han er lige blevet indsat på tronen af hans far, Nabopolassar, og han har været i krig. Han har været en tur i Jerusalem og faktisk belejre og overtage Jerusalem som by. Og det han gjorde, det var ganske smart. Det var, at han tog en masse af de klogeste hoveder fra Jerusalem, og så førte han dem med til Babylon. Og det han gjorde med de her kloge hoveder fra Jerusalem, han førte dem til Babylon, og så uddannede han dem i babylonisk kultur og religion og sprog og det hele. For det var, at han kunne indsætte dem som hans nærmeste rådgivere. Og det er jo smart, fordi hvem er dem, der ved mest om det landområde, som han nu har erobret? Jo, det er jo dem, der kommer derfra. Så når han slæber dem til Babylon og uddanner dem i babyloniske skikke også, så var de bedste rådgivere til at rådgive kong Nebukadnesar om, hvad han skulle gøre med den region, han nu havde i erobret. Så han var virkelig smart, ham kong Nebukadnesar. Og det er jo her, vi støder på personen Daniel. Daniel, som har skrevet Daniels bog, han er altså en af dem, der er ført fra Jerusalem til Babylon, og faktisk er blevet en af kong Nebukadnesars nærmeste rådgivere. Så det er sådan historisk, det vi kommer til at se. I Babylon på det her tidspunkt, der betød drømme rigtig meget. Og kongen han får en drøm, så kong Nebukadnesar han sover om natten, og han får en drøm. Og I kan læse om alt det her i Daniels bog kapitel 2, når det er, I kommer hjem, hvis det er. Nu genfortæller jeg det lidt kort her, for vi kommer hurtigere igennem. Nebukadnesar han får en drøm. Og drømme på det tidspunkt, det betød rigtig meget. Så han ville gerne vide, hvad betød den her drøm. Det var en drøm, som han var meget ængstelig omkring kongen. Så han går til hans religiøse rådgiver og siger, jeg vil gerne have at vide, hvad den her drøm, jeg har drømt, hvad den betyder. Men for at jeg kan vide, at I har den rigtige tydning, siger kongen, så skal I først fortælle mig, hvad jeg har drømt.
Så de her religiøse rådgivere, de får altså den her opgave. De skal fortælle kongen, hvad han har drømt, så han også kan vide, at den tydning, de kommer med, den er rigtig. Og jeg tror, de her religiøse rådgivere, de har sikkert prøvet det her før, blev hedet ind til kongen midt om natten, så har kongen fortalt dem drømmen, og så har de skulle komme op med en eller anden løsning på, hvad det betød. Kunne I ikke også godt finde på noget at sige der, tænker I? Ja, hvis kongen han fortalte jer, hvad det var, han havde drømt, så tror jeg, at de fleste af os kunne opdage en eller anden historie. Men den her gang var det anderledes, fordi kongen han sagde, jeg vil vide og være sikker på, at I faktisk kan give mig den rigtige tydning, så I skal også fortælle mig, hvad jeg har drømt. Men de her religiøse folk, de må jo så anerkende og sige, konge, der er intet menneske her på jorden, der kan give dig, hvad du beder om. Og det er jo rigtigt nok. Så kongen han bliver rigtig godt gal i skralden. Så han udsteder et dekret, der siger, at alle Babylons vismænd skal udslettes. Og der står Daniel jo også iblandt. Så vi kommer ind i en ret drabelig historie, hvor Daniel han faktisk står til, at han skal miste sit liv her. Men Daniel han gør det eneste sikre, han kan. Han beder til himlens Gud. For Daniel han ved godt, at i himlen der er der en Gud, som kender hemmeligheder. At i himlen der er en Gud, som vi har læst om i det gamle testamente, der kan forudsige fremtiden. Han har styr på tingene. Så han beder til Gud. Og Gud åbenbarer både drømmen og tydningen for Daniel. Så nu er det nu, vi skal læse i den her tekst, i den her historie sammen i Daniels bog, hvor der er, vi skal læse, at Daniel kommer frem for kongen. Så prøv at se her en gang. Daniels bog kapitel 2 og fra vers 26 af. Kongen spurgte Daniel, som havde fået navnet Belsesar, er du i stand til at gengive det drømmesyn, jeg har haft, og tyde det for mig? Kan I se, kongen han vil have begge ting. Han vil både have, hvad han har drømt, og han vil have tydningen. Vers 27. Daniel svarede kongen, den hemmelighed, som kongen spørger om, kan hverken vismænd, besværgere, mirakelmager eller himmelgranskere fortælle kongen. Men der er en Gud i himlen, som kan åbenbare hemmeligheder, og han har meddelt kong Nebukadnesar det, som skal ske ved dagens ende. Sådan var din drøm og de syner, der gik gennem dit hoved, da du lå på dit leje. De tanker, der steg op i dig, konge, da du lå på dit leje, drejer sig om det, der skal ske i fremtiden. Den, der åbenbare hemmeligheder, har meddelt dig, hvad der skal ske. Så her der ser vi, at Daniel kommer frem for kongen. Og kan I se, Daniel han ligger ud med at fortælle kongen noget vigtigt. Jeg har prøvet at understrege det her med skrift, med gul skrift. Daniel han kommer ind til kongen Nebukadnesar og siger, konge, den her drøm du har haft, det er ikke en eller anden tilfældig fiktionsdrøm om vareulve eller banditter eller noget. Den her drøm du har drømt, konge, det er faktisk noget, som rent reelt kommer til at ske i historien. Kan I se, Daniel han siger faktisk tre gange på de her få sætninger. Kong Nebukadnesar, Gud har meddelt dig noget, som skal ske ved dagens ende. Eller det drejer sig om det, som skal ske i fremtiden. Og Gud har meddelt dig, hvad der skal ske. Kan I se, så Daniel han giver meget eftertrykkeligt den tanke til kongen. Det du har drømt her, det er faktisk en profeti om noget, som rent reelt kommer til at ske i verdenshistorien. Det er ikke bare fantasi, du har drømt her. Så Daniel han gør det klart for kongen. Det er en vigtig drøm, og den handler om fremtiden. Lad os så se, hvad det er, han går videre om og forklarer i vers 31. Hvad er det, kongen har drømt? Nu fremlægger Daniel for kongen, hvad han har drømt. Du så en mægtig billedstøtte, konge. Den var stor, og dens pragt var overvældende, som den stod foran dig. Den var frygtindgydende at se på. Billedstøttens hoved var af fint guld. Dens bryst og arme var af sølv, dens mave og hofter af kobber, og dens ben af jern, og dens fødder dels af jern, dels af ler. Mens du så på den, blev en sten revet løs, men ikke ved menneskehånd. Den ramte billedstøttens fødder af jern og ler og knuste dem. Derefter knustes på én gang jernet, leret, kobberet, sølvet og guldet, og det blev ført bort af vinden, som avner på en tærskeplads om sommeren og var sporløst forsvundet. Men stenen, der ramte billedstøtten, blev til et stort bjerg, der fyldte hele jorden. Det var drømmen, og nu vil vi fortælle kongen dens tydning. Så her der får vi at vide, hvad det var, kongen han drømte. Og her er der en, der har lavet en repræsentation af, hvordan den kunne se ud, den her billedstøtte, som kongen havde drømt. Så kongen han ser altså den her billedstøtte, og Daniel forklarer, at hovedet var af guld, og bryst og arme var lavet af sølv. Mave og hofter var af kobber, og så har vi benene af jern, og så til sidst har vi fødder af jern og ler. En lidt speciel statue, ikke sandt? Nå,
Hvad repræsenterer den her status? Og nu har vi fået at vide, hvad kongen har drømt. Og jeg kan forestille mig, at kongen han sidder sådan helt på spidsen af hans kongelige trone der, i det, at han sådan er begejstret. Ja, Daniel, det var præcis det, jeg drømte. Du må have den rigtige forklaring også. Gud må have givet dig tydningen også. Lad os prøve at se, hvad det er, Daniel han kommer med. Daniel han har jo lige fortalt, jeg har også fået tydningen af Gud i himlen. Lad os prøve at se, hvad det er. Vi læser videre historien. Daniel siger til kongen, du er hovedet af guld. Efter dig skal opstå et andet kongerige ringere end dit, og derpå et tredje kongerige, det er kobber, som skal herske over hele jorden. Og et fjerde kongerige skal blive stærkt som jern, for ligesom jernet knuser og sønderslår alt, skal det knuse og sønderbryde alle de andre. Vi lærer nogle meget essentielle ting her i den her tekst. Det første, han siger til kong Nebukadnesar, det er, du er hovedet af guld. Med andre ord, kong Nebukadnesar, dig og dit kongerige, det babyloniske rige, er repræsenteret ved hovedet af guld i den her statue. Og så siger han, læg mærke til, der står, efter dig skal opstå et andet kongerige, ringere end dit, og derpå et tredje kongerige, og i vers 40, der står der, og et fjerde kongerige. Så hvad har vi med at gøre her i historien? Vi har med at gøre, at de forskellige metaller repræsenterer forskellige kongeriger. Kan I se det? Så Daniel han forklarer meget klart og tydeligt, kong Nebukadnesar, det babyloniske rige, det er toppen her af den her statue. Og så har vi andre kongeriger repræsenteret ved de forskellige metaller. Men læg mærke til, det er ikke bare tilfældige kongeriger på et eller andet tidspunkt ned igennem tiden. Daniel han siger jo her, det er en tidslinje. Kan du se? Han siger, du er hovedet af guld, men efter dig skal opstå et andet kongerige ringere end dit, og derpå et tredje kongerige. Det siger os altså, at de her kongeriger, som kommer i den her statue, er altså i kronologisk rækkefølge ned igennem tiden. Med andre ord, den her statue, det er altså en tidslinje fra top til tå, så at sige. Det er altså en tidslinje ned igennem tiden, fordi først så har vi Babylon, og derefter kommer der et nyt rige, og derpå et tredje rige. Giver det mening så langt? Så vi har altså en tidslinje, hvor det er, at vi har rigernes opståen kronologisk i tid efter hinanden. Startende fra Babylon og ned igennem tiden. Og vi ser jo, at det er ikke kongeriger, som kommer til at være på samme tid, fordi der står efter dig og derpå. Det vil altså sige, at det er kongeriger, som overtager efter hinanden ned igennem tiden. Meget, meget interessant. Så vi skal nu prøve at gå historisk igennem, ned igennem tiden og se, hvad er det for nogle kongeriger, som er repræsenteret her. Og den første, det kræver jeg altså ikke en raketforsker, fordi at Daniel han har jo lige sagt til Nebukadnesar, du er repræsenteret ved hovedet af guld. Så vi ser, at i år 605, der står Daniel her og siger det til kongen. Og han siger, du er repræsenteret ved hovedet af guld. Og vi har det babyloniske rige, et fantastisk stort verdensrige på det her tidspunkt, fra 605 til 539 før Kristus. Det var repræsenteret ved hovedet af guld. Hvad så med det næste? Der skal vi jo til historiebøgerne. Er der nogen af jer, der ved fra historiebøgerne, hvilket rige, der overtog fra det babyloniske rige? Hvilket rige erobrede det babyloniske rige i historiebøgerne? Det må jo være det, som vi har repræsenteret ved bryst og arme af sølv. Det var det medopersiske rige. Vi har en militær alliance, en sammenslutning af mederne og perserne, der går sammen om at gå mod det babyloniske rige her. Og historien den er jo sådan set ret god faktisk. Det babyloniske rige var et mægtigt rige, og kong Nebukadnesar havde sørget for at bygge en by med høje, høje og brede, brede mure. Sådan det var, at man betragtede byen som uindtagelig. Og faktisk så var det sådan, at da mederne og perserne kom hen og omringede byen for at ville indtage den, så grinede babylonerne bare af dem derude. Og faktisk så er der nogle historikere, der beskriver om, hvordan de tog mad fra Babylon og kastede ud til dem, der havde belejret byen. Bare som et tegn på, at de havde så rigeligt med madforsyning derinde, så de kunne godt glemme det. De kunne lige så godt rejse hjem igen. De fik ikke overtaget byen. Og Babylon havde også en uendelig vandforsyning, fordi floden Eufrat løb faktisk lige igennem byen, så de havde frisk vand hele tiden. Så Babylon var nærmest uindtagelig, mente man. Men det, som mederne og perserne gjorde, det som kong Kyros han valgte at gøre, det kan I læse om i historien, han valgte, at Eufratfloden, at de gav den en anden vej, sådan det var, at der, hvor Eufratfloden normalt løb ind igennem Babylon, der blev nu tørt.
Og dermed kunne hele hæren marchere ind i byen, ind igennem under murene faktisk. Og pludselig så blev Babylon indtaget indefra. Så de behøvede slet ikke at bryde murene. Fascinerende historie. Og vi ser faktisk, at Babylon falder på en enkelt nat. I kan læse om det i Daniels bog kapitel 6 faktisk. En historisk begivenhed her. Så vi ser, at mederne og perserne var faktisk dem, som overtog det babyloniske rige. Og det skete altså i år 539. Og de regerede indtil år 331. Så kommer der en ny spiller og overtager det medopersiske rige. Har I styr på, hvem det er? Ja, der er nogle kvalificerede bud i salen. Ja, det er det, som vi vil kalde Grækenland eller det græske rige. Og det er Alexander den Store, der kommer i spidsen. Ham har I hørt om, ikke sandt? Alexander den Store, der erobrede det, hele den dakendte verden, siger man jo. Han havde i hvert fald travlt i en alder af, han var lige i starten af 30'erne, da han var færdig med at erobre alt det, han synes, han ville erobre. Han døde relativt kort efter, fordi at man mener, at han festede lidt rigeligt hver eneste gang, han havde erobret et nyt sted. Og man mener altså, at han døde af dårlig livsstil og druk. Anyways, han kommer altså i Europa det medopersiske rige fra i år 331. Men vi ser, at der er jo også en slutdato på det græske rige, som er repræsenteret ved maver, hofter og kover. Vi har et jernrige, der kommer nedenunder. Hvem var det, der overtog det græske rige? Jo, I har hørt om jernriget Rom, ikke sandt? Ja, så vi ser, at jernriget Rom er repræsenteret ved benene af jern. Kan I se, vi går faktisk bare igennem vores historiebøger fra Babylons tid og verdensrigerne ned igennem tiden. Og husk på, Daniel, han står her i år 605 og har fået det her af Gud. Rom var der overhovedet ikke tænkt på det tidspunkt som et verdensrige, på det tidspunkt, hvor Daniel han står her. Men alligevel så giver han den her fantastiske profeti, fordi Gud har vist ham, hvad der skal ske. Er det ikke fascinerende? Gud har virkelig styr på fremtiden. Så vi ser det her romerrige, det her jernrige, som var fra 168 før Kristus til midten af det 5. århundrede efter Kristus. Og vi har faktisk de her beskrivelser af den her statue, selv verdslige historikere bruger faktisk den her statue til at beskrive historiens gang. Måske nogle af jer kender en fyr, eller ikke personligt i hvert fald, men en historiker, der hedder Edward Gibbon. Har I hørt om ham? Hvis man læser om Roms historie og Roms fald, så er det Edward Gibbon, man går til. Han er stadigvæk en autoritet den dag i dag på Roms historie og fald. Og han skriver faktisk i hans bog her, beskrivelserne af guld, sølv og kover tjener til at repræsentere nationerne og deres konger, som blev succesivt brudt ned af det romerske jernmonarki. Er det ikke slående billedsprog, han bruger her? En verdslig historiker, der skriver om Roms fald, han bruger de her billeder fra Daniels bog til at beskrive, hvordan romerne knuste de andre verdensriger ned igennem tiden, og vi ender med jernmonarkiet Rom. Nå, vi har jo arbejdet os fra hovedet til bryst, arme af sølv, maver, hofter og kover, ben af jern, men vi har jo fødderne tilbage. Så vores spørgsmål må være, nu har vi set, at medoperserne overtog fra babylonerne, og vi har Grækenland, der kommer bagefter, og så har vi romerriget. Hvem overtog så Rom? Kan vi stille os spørgsmålet. Hvem erobrede Rom? Hvad er repræsenteret her ved fødderne? Se, hvis vi går til vores kære historiebøger, så vil vi faktisk se, at Rom blev ikke erobret udefra. Rom blev delt indefra. Og det er jo lidt interessant. Lad os prøve at læse, om Daniel han havde styr på det, om Gud havde vist ham det præcis nok. Prøv at se, hvad det er, at Gud har vist Daniel her. Daniel fortsætter i teksten i Daniels bog kapitel 2. Men når du så, at fødderne og tæerne dels var af pottemager, dels af jern, betyder det, at dette kongerige vil være delt. Når du så, at jernet var blandet med ler, betyder det, at de skal blande sig gennem ægteskab, men de holder ikke sammen, ligesom jern heller ikke lader sig blande med ler. Så vi får altså at vide her, at Daniel han siger, at det her kongerige det vil være delt. Og det er lidt interessant, fordi vi har jo set ned igennem statuen, der har vi jo set metallerne overtage fra hinanden en efter en. Er det ikke rigtigt? Et nyt metal efter hinanden. Så først har vi Babylon, Medopersien, Grækenland og Rom. Men det interessante er, hvad bestod fødderne af? De bestod både af jern og af ler, ikke sandt? Så vi har stadigvæk et jernelement nede i fødderne. Der er stadigvæk et romersk element nede i fødderne. Det er interessant, at vi ser, at det ikke er et nyt metal, der kommer på banen som et helt nyt verdensrige, der overtager. Nej, det romerske element fortsætter, men i en anden form. Rom blev ikke overtaget udefra en stor nation, som bare overtog dem. Nej,
Rom blev delt indefra og fortsætter sådan set bare i en ny fase. Er det ikke utroligt, at Daniel beskriver det, at Rom ville være delt på den her måde? Og her der ser vi faktisk et kort over, hvordan de her 10 barbariske stammer, de faktisk deler Rom og Romerriget indefra. Og det kan I finde i historiebøgerne her, jeg har taget et billede fra. Det er ret interessant, fordi hvor mange tær er der egentlig på to fødder? Vi har 10 tær, ikke sandt? Og der er 10 stammer, som nede i fødderne deler det her Romerrige. Meget, meget interessant tanke, hvor præcis det her er, som Gud beskriver det i Bibelen. Og faktisk så kan vi jo se, at det er jo faktisk forhistorien til det, som vi kender som Europa i dag. De her 10 barbariske stammer, bare et par eksempler. Vi har alemannerne, som i dag hedder tyskere, og frankerne, som vi kalder franskmænd i dag, lombarderne, som er italienere osv. osv. Vi ser, at det her det romerrigets deling er sådan set en forsmag på det, som vi kalder nutidens Europa i dag, som vi får præsenteret som det, der er nede i fødderne. Så vi ser altså, at fødderne repræsenterer det delte Rom, eller måske det, vi kunne kalde Europa i dag. Meget, meget interessant. Så vi har altså været igennem verdensrigerne ned igennem tiden. Vi har set, at hovedet af guld repræsenterer Babylon. Bryster, arme af sølv, Medo-Persien. Mave, hofter og kover, det var Grækenland. Så har vi benene af jern, som er Romerriget. Og så har vi fødderne af jern og ler. Det er det delte Rom, eller det, som vi kunne kalde Europa i dag. Er det ikke helt utroligt? Første gang, jeg så den her profeti i Bibelen, så tænkte jeg bare, wow. Der er noget overnaturligt her. Der er ikke nogen historiker, som kan gætte sig. Prøv at tænke på Daniel. Han står altså i 605 før Kristus og har lige fået en besked af Gud, hvor det er, han har forudsagt 2.500 års historie. Til punkt og prikke. Ikke nok med, at blot det ene rige skulle overtage efter det andet, men også, at så kommer vi herned til Romerriget, og Romerriget skal ikke overtages, men Romerriget skal deles. Og han giver fantastiske beskrivelser om, at de vil prøve at holde sammen gennem ægteskaber. Kan I huske, vi lige læste det? Hvis det er, vi kender til Europas historie, så er det jo netop, hvordan at den ene konge fra det ene land prøvede at gifte sin søn eller datter væk til en anden konge i det andet land, og de prøvede på en eller anden måde at forene et europæisk verdensrige ved at prøve at gifte hinanden ind på kryds og tværs der. Hvis I læser Europas historie, så er det meget åbenlyst, at det var sådan, det fungerede på. Og vi har haft mange ned igennem tiden, der har prøvet at samle Europa til et verdsligt kongerige, et forenet kongerige, men det er ikke lykkes. Og det er præcis, hvad profetien siger. Det vil være delt. Gud han sagde, at først så skulle Babylon komme, og det kom. Gud sagde, at Medo-Persien skulle komme, og det kom. Gud sagde, Grækenland. Gud sagde, Rom. Gud sagde, at Romerriget skulle deles. Hvis det var, at der var en ven, der sagde til dig, at jeg kunne forudsige historien på den her måde, og alle de her dele gik i opfyldelse. Og Gud han sagde, som det næste, så kommer der til at ske noget med en sten, der kommer til at ramme den her statue. Kan I huske, at læste om det? Vil I så have tillid til, at det også var rigtigt, det der kom til at ske der? Ja, kunne hele forhistorien, er det ikke præcis, hvad Jesus han har sagt? At nu står vi faktisk og kigger tilbage på historien og ser, at alt, som er blevet forudsagt, det er faktisk gået i opfyldelse ned igennem tiden. Det skaber tro og tillid i os, ikke sandt? Til den her profeti. Så hvad så, når det er, at den her profeti begynder at kigge ind i fremtiden? Kan vi også have tro og tillid til, at det vil ske præcis, som der står i profetien? Ja, ikke sandt? Vi kan have tillid til Gud. Så lad os prøve at se her. Hvad er det, der kommer til at ske med den her sten? Lad os læse, hvad Daniel han beskriver omkring den her sten. Hvad betyder den? I vers 44. I de kongers dage, siger Daniel. Husk på, vi er gennemgået hele vejen ned igennem historien og er nede i tæerne. Og det er de konger, han taler om her. I de kongers dage nede i fødderne. De 10 konger, der delte Romerriget. I de kongers dage skal himlens Gud oprette et kongerige, som i al evighed ikke skal gå til grunde, og intet andet folk skal få kongemagten. Det skal knuse og tilintetgøre alle de andre kongeriger, men selv skal det bestå i al evighed. Så hvor rammer stenen henne? Den rammer ikke i maven, vel, eller på benene. Den rammer fødderne. Vi kan altså forvente, at den her sten, som kommer fra himlen, den her sten, den repræsenterer Jesus Kristus. Igennem det nye testamente er det meget tydeligt for os, at Jesus Kristus er den her klippe. Han er stenen, som kommer fra himlen uden ved menneskehånd, som der står. Han kommer fra himlen, og hvor vil han ramme henne i den historiske tidslinje? Han vil ramme nede i fødderne. Den tidsperiode af verdenshistorien, som vi faktisk tilhører nu.
Og det er jo derfor, kære venner, kan I se det? Det er derfor, vi kan sige, at vi lever i endens tid. Der er ikke noget efter fødderne i den her statue. Det er det sidste verdensrige, som vi må forvente i verdenshistorien. Det er, at Romerriget er delt, og vi lever nu i den her situation af det Europa, vi kender nu. Og det næste verdensrige, der kommer til at være, det er, at Jesus, der kommer igen og sætter sit rige op. Kan I se det? Det er jo Guds rige, som kommer her fra himlen. Det er det næste, som vi kigger ind i den her tidslinje. Vi lever i endens tid ifølge Bibelen. Og der kommer et evigt rige. Og det var det, vi så lidt på sidste gang. Kan I huske temaet fra sidst, hvor vi så på, at vi faktisk lever i endens tid? For alle tegnene, Bibelen har givet, er faktisk gået i opfyldelse lige om næsen på os. Det er faktisk den verdenstilstand, vi ser nu. Og vi så også på sidste gang, at verdens ende var den samme begivenhed som Jesu genkomst. Kan I huske det fra sidst? Ja, der bliver nikket. Det er godt. Og det er også det, vi ser her. Jesus, der kommer igen, han kommer, og hele statuen bliver knust. Kan I se det? Hele statuen blev knust, da stenen ramte fødderne. Det vil sige, at alle denne verdens riger kommer og får sin ende i det, at Jesus kommer igen. Og så skal han sætte et evigt rige op. Med andre ord, så kan vi konkludere lidt det samme som fra sidste gang. Vi skal ikke sætte vores lid til denne verden. Kan I se det? Fordi der kommer et tidspunkt, hvor tingene i den her verden må gå i opløsning. Den her verden vil møde sin ende på et tidspunkt. Vores lid må være sat til det evige rige, som kommer. Kan I se det? Vores ønske må være at være en del af det rige, som Jesus kommer med. Det evige rige, det som altid vil bestå. For hvis vi sætter al vores lid til det i den her verden, det kommer til at smuldre på et tidspunkt. Som Peter skriver i det Nye Testamente, han skriver et sted, hvor der han taler om, at alt det menneskeskabte på jorden vil vise sig som det, det er, skriver han. Og så forklarer han om, hvordan at det vil gå i opløsning og brænde til sidst. Med andre ord, at det hele er forgængeligt her på jorden. Vi må sætte vores håb til noget, der er uforgængeligt i himlen. Det er det, Jesu rige, det er det, som Jesus han kommer med. Og det var derfor, at Jesus han sagde til os, ha jeres skat i himlene. I husker, at han i det Nye Testamente, der taler Jesus om, at vi skal have vores skat i himlen. Vi skal ikke samle os skatten her på jorden. Fordi som Jesus siger, i himlen der kan vi have en uudtømmelig skat, hvor ingen tyv kommer og intet møl ødelægger. For hvor jeres skat er, der vil også jeres hjerte være. Er det ikke så rigtigt, det han siger der i vers 34? Der hvor vi har vores skat, det er jo det vi jagter. Det er jo det vi går efter. Det er der vores hjerte er. Så hvis vores skat er sat på alle de ting, som den her verden kan tilbyde, jamen så sætter vi jo vores hjerte et sted, som kommer til at falde sammen på et tidspunkt. Som kommer til at forgå. Men Jesus han siger, der er et sted, hvor I kan sætte jeres håb til noget, som vil bestå for evig tid. Der er et håb om, at når Jesus kommer igen, så kan vi være en del af et evigt rige. Ikke sandt? Ja. Jesus han siger, sats det hele butikken på det himmelske. Og han ønsker, at vi kan være en del af det. Og det interessante er, at Jesus han fortæller jo netop om, at det at være en del af himlens rige, det kan vi tage del i allerede nu. Når du og jeg tager imod Jesus Kristus i dag, så bliver vi borgere i himlen. Det fortæller det Nye Testamente om, at vores borgerskab kan faktisk være i himlen i dag, når vi tager imod Jesus i dag. Er det ikke dejligt at vide? Så når det er, stenen kommer, så er vores fremtid sikret med andre ord. Selvom den her verden kommer til at nå sin ende, så er vores fremtid sikret, fordi vores borgerskab er i det evige rige, som kommer. Har I ikke lyst til det? Ja. Så lad os sætte vores lid til Jesus og det, han kommer med, og ikke til den her verden, for det kommer ikke til at redde os. Giver det mening så langt med den statue, vi har gennemgået med verdensrigerne? Ja, der bliver nikket. Det er godt. Fordi om sandet? Nej, det kommer vi til senere i mødesagen. Okay. Ja. Okay, jeg havde tænkt mig, at vi skulle tage et kapitel mere i Daniels bog og prøve at gennemgå ganske kort. Det er nemlig sådan, at Gud han er meget pædagogisk, når han giver os profetier. Han giver os nemlig en tidslinje i Daniels bog kapitel 2, som vi nu har set, med riger ned igennem jordens historie. Og den skabelon, som Gud giver os her, den gentager han faktisk i Daniels bog, kapitel 7. Så der kommer vi til at se verdensrigerne ned igennem tiden, også i kapitel 7.
Men det er nemlig sådan, at Gud han bruger den samme skabelon, for ligesom at vi kan vide, vi er inde på den rigtige, vi er inde på det rigtige tema, vi har forstået det rigtige. Men så hen mod enden, så giver Gud ekstra information. Så vi skal lige prøve hurtigt at gennemgå de her dyr, som vi møder i Daniels bog kapitel 7, og så skal vi se, at vi får noget ekstra information hen mod slutningen. Okay? Så vi skal forestille os den samme skabelon som for billedstøtten, hvor vi havde Babylon, Medo-Persien, Grækenland og Rom, og så har vi, at Rom bliver delt og splitter sig i 10. Det skal vi nu prøve at se, at vi finder det samme billede i Daniels bog kapitel 7. Jeg tænker lige, vi tager os tid til hurtigt at læse de første ting her sammen. Daniel han får et syn med 4 dyr. I mit nattesyn så jeg, at himlens 4 vinde bragte det store hav i oprør, og 4 store dyr steg op af havet. Det ene forskelligt fra det andet. Det første var som en løve, og det havde ørnevinger. Mens jeg så på det, blev dets vinger revet af, og det blev løftet op fra jorden og stillet på 2 fødder som et menneske. Og det fik et menneskehjerte. Så kommer der et nyt dyr. Det andet dyr lignede en bjørn. Det blev rejst halvt op, og i sit gab holdt det 3 ribben mellem tænderne. Så blev der sagt til det, rejs dig og æd meget kød. Derefter så jeg endnu et dyr. Det så ud som et panter. Det havde 4 fuglevinger på ryggen, og dyret havde 4 hoveder, og det fik overdraget magt. Derefter så jeg i nattesynet et fjerde dyr. Det var frygteligt rædselsvækkende og meget stærkt. Det havde store jerntænder og åd og knuste alt og trådte det, der var tilbage ned med fødderne. Det var forskelligt fra de andre dyr, og det havde 10 horn. Så I kan se, at vi får 4 dyr her. Det første dyr, der kommer op, er en løve med ørnevinger. Derefter ser vi en bjørn, som er rejst halvt op og har 3 ribben i munden. Så har vi altså en leopard eller en panter, som har 4 hoveder, som har vinger på. Og så har vi et frygteligt dyr med jerntænder, og som der vokser 10 horn ud af. Synes I, det virker en lille smule interessant? Hvad repræsenterer de her dyr? I har aldrig set sådan nogle dyr her, har I det? Nej, vi har med profetiske symboler at gøre, så vi må finde ud af, hvad betyder de her dyr? Jo, i vers 17 i Daniels bog kapitel 7, der får Daniel forklaringen af en engel. Og englen forklarer Daniel, at der er 4 store dyr, betyder, at 4 konger skal komme op af jorden. Så, er det ikke lidt interessant, at i Daniels bog kapitel 2, der havde vi, hvor mange regulære metaller? Vi havde 4, ikke også? 4 metaller, og så ud af det sidste metal, der har vi en blandingskombination, hvor der vokser 10 tæer ud på fødderne. I Daniels bog kapitel 7, der har vi 4 dyr. 4 dyr, sådan der. Og ud af det fjerde dyr, der vokser der 10 horn. Er det ikke interessant? Vi har præcis de samme billede her. Lad os prøve at se en gang her. Vi ser altså, at Babylon er det, der er repræsenteret med løven med ørnevinger her i Daniels bog kapitel 7. Babylon, som vi har været inde på. Og det er lidt interessant, fordi at går vi til Pergamonmuseet i Berlin, måske nogle af jer har været der og set Istarporten fra Babylon, så vil I blandt andet finde sådan en symbol der. En løve med ørnevinger. Er det ikke interessant? Det var et helligt symbol i Babylon og et meget fremtrædende symbol. Så når Daniel han har fået vist her i sin drøm en løve med ørnevinger, og han har fået at vide, det repræsenterer et kongerige, så har Daniel ikke været i tvivl om, hvilket kongerige der var tale om her. Så vi ser altså her, at Babylon er repræsenteret ved den her løve med ørnevinger, det første dyr. Men derefter kom der jo et nyt dyr frem. Det var bjørnen, der stod halvt op og med 3 ribben i munden. Der har vi det medo-persiske rige. Og du tænker, hvordan kan det være repræsenteret med en bjørn, der står halvt op og med 3 ribben i munden? Jo, vi ser, at det repræsenterer det samme, som bryst og arme af sølv gjorde her. Og hvis vi lige prøver at tage et kig på det her. Den her bjørn, som står halvt op, det mener man, at den her ulige magtfordeling, som var blandt meterne og perserne til at starte med. Til at starte med, der var meterne langt overvældende i forhold til perserne, men perserne voksede så hurtigt til de langt største og mest magtfulde. Og de lavede jo altså den her militær alliance, og bjørnen den har altså 3 ribben i munden. Hvilke riger er det, at meterne og perserne, de er robret? Jo, de er robret 3 riger, som den har i munden. Det er altså at sige, ribben fra 3 dyr, den har spist. Et dyr repræsenterede jo et rige, ikke sandt? Så vi ser rent historisk, at meterne og perserne overtog det babyloniske rige, Lydia og Egypten. Det er de 3 ribben, der er i munden. Er det ikke interessant, hvor fantastisk detaljeret, at Gud har forudsagt de her ting igennem profetierne?
Det næste dyr, der kommer frem, det må jo tilsvare det græske rige, hvor det er, at vi har mave og hofter af kover. Og faktisk bare lige som en note, vi har ikke tid til at gennemgå det, men i Daniels bog kapitel 8, der bliver både mederne og perserne og Grækenland bliver nævnt ved navn i Bibelen. Det er helt utroligt, fordi det er lang tid før, de nogensinde blev verdensrigere, at de er nævnt ved navn i Bibelen. Kover. Og det her dyr, den her leopard med fire hoveder og vinger. Se, vi havde jo Alexander den Store i spidsen af det her græske rige. Og man mener, at de her vinger repræsenterer det her hurtige dyr. Og når du spænder vinger på et hurtigt dyr, så går det endnu hurtigere. Alexander den Store, han erobrede jo hele det her område i løbet af, ja, inden han var lige omkring i starten af 30'erne. Jeg ved ikke, hvornår han startede helt præcist. Og du tænker, jamen, hvorfor har det her dyr fire hoveder? Jo, et dyr repræsenterer jo et rige. Men et hoved, det er forhåbentlig det, som styrer dyret normalt. Er det ikke rigtigt? Ja, så de styrende elementer i et rige. Hvorfor er der fire styrende elementer i et rige? Jo, lige efter at Alexander den Store han havde erobret det her, så døde han jo ganske kort tid efter. Og måske nogle af jer har læst i historiebøgerne, at han laver den her kendte udtalelse, at hans rige skulle overgå til den stærkeste. Det var det, han ligesom sagde på hans dødsleje, i det, at han vidste, at han ikke kunne være styrmand for det hele. Og I kan nok forestille jer, at der kommer polemik om, fordi hvem er den stærkeste, der skulle overtage? Det blev der kampe og stridigheder om, men det ender med, at fire af Alexander den Stores største generaler overtager og splitter riget i fire dele. Så vi har det græske rige, men med fire overhoveder, der styrer riget. Vi har altså et dyr med fire hoveder. Er det ikke interessant? Så detaljeret, at historien er beskrevet. Vi har benene af jern, som var romerriget, og til det der får vi præsenteret det her dyr, som med jerntænder knuser og sønderslår de andre. Det var romerne, som lærte at udvinde og bruge jernet til våben faktisk. Og så ser vi, at ud af romerriget, lige så vel som ud af jernbenene, som repræsenterer Rom, der voksede fødderne med 10 tær. Ud af romerriget, der ser vi, at romerriget bliver delt i 10 horn. Og vi er nu altså helt henne i omkring 500-tallet efter Kristus her på tidslinjen. Kan I se det? Så igen, der har vi taget de her fire dyr, og vi har set den her tidslinje ned igennem historien. Og vi ser, at vi er faktisk der, hvor at romerriget bliver delt i 10. Så indtil videre har vi bare set, hvad vi har set i Daniels bog kapitel 2, ikke sandt? Men nu i Daniels bog kapitel 7, der får vi ekstra information. Så lad os prøve at se, hvad er den ekstra information? Indtil videre har vi læst til og med vers 7, så lad os læse vers 8. Mens jeg så nøje på hornene, siger Daniel. Det er altså de 10 horn, der vokser ud af det fjerde dyr. Mens jeg så nøje på hornene, voksede der endnu et horn, et lille et frem mellem de andre. Tre af de andre horn blev revet af, så det kunne få plads. Og se, dette horn havde øjne som et menneske og en mund, der talte store ord. Så her, mens Daniel kigger på de her 10 horn, altså efter at romerriget er blevet delt i 10 konger, så kommer der et ekstra horn frem. En ekstra konge kommer på banen. Okay, tænker vi. Hvad kan det betyde? Daniel, han forklarer det lidt for os, eller han får forklaringen af en engel, og han skriver det ned. Lad os prøve at springe til vers 24, hvor han får forklaringen. Her der står der, de 10 horn betyder, at fra dette kongerige skal der fremstå 10 konger. Kan I se, det passer med, at fra romerriget skal der fremstå 10 konger. Det er de barbariske stammer, som deler romerriget. Efter dem skal der fremstå en anden. Det er det lille horn, der kommer op. Der er forskellig fra de tidligere, og han skal bringe 3 konger til fald. Han skal tale imod den højeste og underkue den højestes hellige. Han trakter efter at ændre tider og lov, og de skal gives i hans magt en tid, to tider og en halv tid. Jeg ville sådan ønske, at vi kunne gå i detaljer med hele den her tekst, men det har vi bare ikke tid til i aften, så får vi ikke aftensmad. Jeg er ved at være sulten. Det må vi bruge tid på et andet tidspunkt. Men jeg håber, I kan se det her point. Ud af romerriget vokser der altså 10 horn. Romerriget bliver delt i 10. Efter dem, så kommer der et lille horn frem, men han er forskellig fra de andre. Så det vil sige, at vi må altså forvente, at efter romerriget er delt i 10, der kommer der en eller anden magt på banen, som er anderledes end de tidligere statsmagter, der har været. Og han skal altså regere og have magt i, kan I se, der står nederst, en tid, to tider og en halv tid. Hvad sker der efter, at han har haft magt en tid, to tider og en halv tid? Det skal vi komme ind på igen senere her.
så står der, så bliver dommen fældet, og herredømmet bliver taget fra ham og ødelagt. Men kongedømmet og herredømmet og magten i alle kongeriger under himlen bliver givet til den højeste helliges folk. Dets kongerige er et evigt rige, og alle magter skal tjene og lyde det. Kan I se, nu er vi igen tilbage til det evige rige, som Gud kommer med. Så mellem Romerrigets deling og Guds evige rige har vi lige fået den her ekstra lille information med det her lille horn, der kommer frem. Så vi må forvente i historien, at efter Romerriget er blevet delt, så kommer der en magt frem, som er anderledes fra de almindelige statsmagter, som kommer frem efter det, altså i cirka starten af det 5. århundrede, må han komme frem, for det er efter, at Romerriget er blevet delt. Så i starten af det 5. århundrede må vi forvente, at der kommer en magt frem, som er anderledes end en almindelig kongemagt, og han skal regere en tid, to tider og en halv tid. En, to og en halv, så får vi tre og en halv, ikke sandt? Det her ord for tid, det er en anden måde på det her tidspunkt at skrive år på. Og nu skal vi lige tage de matematiske hjerner frem her i brug, ganske kort. Det bliver ikke så avanceret matematik, men vi skal lige se på noget, som Bibelen kalder dag-år-princip. Eller noget, som teologer kalder dag-år-princip fra Bibelen. Men det her det er så faktisk så veletableret, så i de fleste moderne danske bibler, som I kunne sidde med, der står det faktisk som en note i jeres bibel i Daniels bog kapitel 9, at et profetisk dag svarer til et bogstaveligt år. Og det er faktisk det, som dag-år-princippet siger. Vi har altså 3,5 profetisk år, og hvis en profetisk dag i teksten er lige med et bogstaveligt år i vores tid, så alt vi skal gøre, det er at tage 3,5 og gange med antal dage i året, og så får vi 1260 profetiske dage i teksten. Det vil sige, i vores historie, i vores tidsregning, 1260 år. Så lad os bare lige se, hvad vi har lært her. Efter Romerriget er delt i 10, i omkring starten af det 5. århundrede, der må vi forvente, at der kommer en anderledes type magt på banen, som kommer til at regere og have magt i 1260 år. Er det ikke meget præcist detaljeret beskrevet i profetierne? Ja, hvis Daniel han skal ramme det her 600 år, eller 600 år før Kristus, at det her det kommer til at ske i det 5. århundrede og frem, er det ikke helt utroligt, hvad Gud, hvordan Gud han har styr på historien? Ja, Gud han har virkelig styr på historien. Lad os prøve at se, hvad er det her, som vi taler om? Prøv at se, hvad historiebøgerne fortæller os. Jeg har taget 2 citater med fra historiebøgerne. Jeg kunne have fundet mange andre citater, men nu har jeg bare taget 2 med her i dag. Der står, at den romerske kirkestats magt blev suveræn i kristendommen i år 538 efter Kristus. Er det i starten af det 5. århundrede? Ja, ikke sandt? På baggrund af et brev fra den romerske kejser Justinian, kendt som Justinians dekret, som indsatte og anerkendte biskoppen i Rom, det er altså paven, som overhoved for alle kirker. Det gav den romerske statskirke politisk magt, civil magt, såvel som kirkelig magt. Dette brev blev en del af Justinians fundamentale lov for riget, og dette år steg pave Vigilius på tronen under militær beskyttelse af Belarsarius. Så her der har vi altså en magt, som er forskellig fra de andre, vil I ikke sige det også? Vi har altså med at gøre en kirkemagt, som får overdraget politisk og civil magt også. Det er ikke bare et statsmagt, vi har med at gøre her. Han kommer op i starten af det 5. århundrede, præcis som profetien forudsagde, og han starter i år 538 efter Kristus. Hvis den her profeti skal gå i opfyldelse, hvis Gud han skal få ret her, så skal vi altså se, at præcis 1260 år senere, så skal den her magt miste sin magt. Ikke sandt? Så skal den katolske kirke miste sin civile magt. Lad os prøve at se et andet historisk citat på det her fra et historieleksikon. I 1798 gjorde Bertier sit indtog i Rom og afskaffede den pavelige regering og etablerede et værtsligt. Og det vi kan læse om, det er faktisk bare, at i kontekst af den franske revolution, så er det, at de er så træt af, at paven og den katolske kirke har misbrugt sit magt ned igennem den mørke middelalder. Så derfor så siger Napoleon til sin general Bertier, gå ned og tage paven til fange i Rom, og paven blev ført i eksil i Frankrig og dør faktisk i Frankrig i eksil der. Og siden da har den katolske kirke ikke haft politisk og civil magt. Den mister altså sin magtindflydelse i verden. Så lad os lige prøve at se en gang. Fra 538 til 1798, præcis 1260 år. Kære venner, det her det er helt utroligt. Daniel i 600 før Kristus har forudsagt
verdenshistorien, som Gud har fortalt ham, og tager os hele vejen ned igennem verdenshistorien til år 1798. Det er altså ikke ret lang tid siden. Er det ikke utroligt, hvordan Gud har forudsagt hele verdenshistorien ned igennem tiden? Det her, det giver mig tro og tillid til, at Gud, han har styr på verdenshistoriens gang. Kan I se det? Dengang, at jeg studerede de her ting og så de her ting, så tænker jeg, wow, Gud, han har styr på den her verdenshistorie. Han ved, hvad der kommer til at foregå. Og samtidig så beder han også om, at vi kan lægge vores liv i hans hænder. Se, jeg har brugt det her eksempel tidligere i dag, hvor jeg sagde, hvis du havde en ven, som med 100% nøjagtighed kunne forudsige fremtiden, det ville være rart, ikke sandt? Vil du ikke spørge denne ven til råds om ting? Vil du ikke søge råd og vejledning hos den her kammerat? Ja. Vil din frygt ikke delvis forsvinde fra fremtiden, fordi du vidste, at du kunne altid gå til den ven og få svar på, hvad der kommer til at ske? Og samtidig så siger den her ven til dig, han siger, ved du hvad? Jeg ved, hvad der kommer til at ske for fremtiden. Jeg ønsker at vejlede dig til det bedste, og jeg ønsker at gå sammen med dig igennem den tid, som kommer. Det vil være drømmescenariet, er det ikke det? Og det er jo præcis det, som Jesus han tilbyder os. Det er jo det, der er så fantastisk ved profetierne. Profetierne giver os ikke kun håb for fremtiden, som kommer. Profetierne giver os også og stadfester i historien, at vi kan stole på Gud, og at Jesus han ønsker at gå med os ved vores side, skridt for skridt, igennem historien. Han ønsker at hjælpe os. Jesus han siger, jeg er den ven, som ønsker at leve sammen med dig og tage dig igennem den historie. Jeg har styr på det. Jeg ved, hvad der kommer til at ske. Og jeg kan stå imod de udfordringer, som kommer. Lad os gå sammen. Kan I se det? Profetierne giver os håb. Så behøver vi ikke frygte fremtiden, gør vi det? Når vi tjener en almægtig Gud, der kan forudsige fremtiden, ved, hvad der kommer til at ske. Prøv at tænke på at gå sammen med en, hvor det er, at der aldrig er noget, der kommer bag på Gud. Han ved, hvad der kommer til at ske i alle tilfælde. Han bliver aldrig overrasket af noget. Det er da et drømmescenarie. Jeg vil slutte af med at dele en historie med jer fra Bibelen. Og så skal vi slutte af med at se, hvordan kommer det her til ende. Fordi Bibelen beskriver, at i den sidste tid, der kommer den magt, som vi har set på her, der regerede i 1260 år, den kommer til at opstå igen, og der kommer til at være en religiøs krig i verdens ende. Og den kommer vi til at se mere på, som mødeserien skrider frem. Men vi skal se på, hvordan vi ikke behøver at frygte i den tid, som vi går i møde. Jeg vil tage jer med tilbage til tiden, hvor det er, at Israels folk har været slaver i Egypten. De fleste mennesker kan ikke genkende det til, at Israels folk var slaver i Egypten, og Gud udfriede sit folk. Har I hørt om den historie? Ja, der bliver nikket lidt. Israels folk bliver udfriet af Egypten, og de kommer hen til det Røde Hav, og de står foran havet. Og pludselig så vender de sig om, og så ser de, at farao har fortrudt, at han har givet dem lov til at gå ud. Så pludselig så ser de, at faraos hær er på vej imod dem bagfra, og vil slå dem ihjel. Og foran dem, der står havet. De kan ikke komme nogen vegne. De er krympet fuldstændig op i en krog her. De er dødsens. De er skrækslagne over for den tid, som de står overfor. De tror, de skal dø i den her strid. Den her trængsel, som er over dem. Og de går til Moses, som er anfører, og prøv at se, hvad Moses han siger om den her kamp. Moses sagde til folket, I skal ikke være bange. Stil jer op og se, hvordan Herren frelser jer i dag. For sådan, som I ser egypterne i dag, skal I aldrig mere få dem at se. Herren vil føre krig for jer, og I kan tie stille. Israels folk var klemt fuldstændig op i en krog. De troede, de skulle dø der. Det var en intens kamp, de stod overfor. Det var en blindgyde. De kunne ikke se sig ud af den her situation. Men hvad er det, Moses siger til folket? Siger Moses til dem, ved du hvad, nu skal I bare spænde jeres muskler. I skal gøre jer kampklare. Nu skal I ud og kæmpe mod de her egyptere. Og så må vi håbe på, at I overlever. Nej vel? Moses han siger til folket, I skal ikke være bange. I behøver ikke frygte den her situation, selvom I ikke kan se jer ud af den. For hvis kamp er det? Det er Herren, der frelser jer i dag. Herren vil frelse os, og der står i vers 14, Herren vil føre krig for jer. Hvis kamp var det, det var Guds kamp. Det var hans krig. Det var ikke Israels folks krig. Det står næsten som om, at israelitterne bare kan stille sig op og kigge på, at Gud han vil gøre noget her. Ikke sandt? Ja, det er Guds kamp.
Og vi kender historien, hvad der skete. Gud han deler vandene foran Israels folk, og Israels folk går tørskoet igennem et hav. Hvad mener I? Helt utroligt. Og samtidig, så lige efter at Israels folk er gået igennem havet, så drukner Gud alle egypterne i det her hav, alle deres fjender. Guds folk står som sejrherrer, og hvad har de egentlig gjort? Ja, de har bare gået igennem den vej, som Gud havde sørget for. Men jeg tænker stadigvæk, det her det har krævet tro. Tror ikke, det har været rimelig angstprovokerende at gå ud i et hav, hvor der I kan se til begge sider. Der er altså bare sådan en mur af vand, ikke sandt? Og vi skal igennem det her hav. De har med andre ord gået i tro på, at Gud han ville sørge for dem. At Gud han udfriede dem. Kan I se det? Det her billede i det gamle testamente tager Bibelen frem igen og igen som billede på, at Gud vil udfri sit folk. Ja, som vi så på sidste gang. Gud kommer ikke i alle tilfælde til at ændre vores omstændigheder og gøre den her verden til et fredeligt sted. Men Gud vil i den trængsel, som vi kommer til at stå overfor, han vil lave en vej igennem. Det er ikke meningen, at vi skal kæmpe med vores egen råstyrke her i den her tid. Gud, han vil lave en vej igennem for os. Han vil føre sit folk og sætte os fri. Gud, han skaber en vej igennem trængslen. Og vi må blot gå i tro på, at han har magt til at gøre det. Og nu vil jeg slutte af med at læse en tekst fra Åbenbaringens bog, kapitel 17, hvor vi får den sidste krig beskrevet i jordens historie. Og vi skal kigge lidt mere på den krig senere hen i mødesagen, så bare lige en teaser, en lille smagsprøve her. Åbenbaringens bog, kapitel 17, beskriver den sidste krig, og der er allerede nogle symboler, som vil vække genkendelse hos jer her. Og de 10 horn, du så, er 10 konger, som ingen jo ikke har fået kongemagt, men som i en enkelt time får magten sammen med dyret. De har alle samme tanker, og deres magt og myndighed giver de dyret. Det er fair nok, vi ikke forstår det her. Nu kommer det, jeg gerne vil ind på. De vil føre krig mod lammet. Hvem er lammet? Det er Jesus. Det er et billede på Jesus igennem evangelierne. Så her der har vi en situation, hvor det er, at mennesker de vil føre krig mod Jesus. Og den måde, de gør det på, er at føre krig mod Guds folk. Men prøv at se her, der står, at de vil føre krig mod lammet. Men lammet vil sejre over dem. Fordi det er herrenes herre og kongernes konge. Og sammen med det sejrer de kaldede, udvalgte og trofaste, der er i dets følge. Så hvis krig og kamp er det her? Ja, det er lammets kamp. Lammet vil kæmpe. Og kan I se, når lammet sejrer, vi er lovet, at lammet har sejret. Vi så, Jesus han er død på korset. Han har sejret over Satan, og det skal vi se på om 2 møder. Der skal vi se på, hvad det betyder, at Jesus døde på korset. Hvorfor det betyder, at han har sejret. Det skal vi dykke mere ned i om 2 møder. Men vi ser altså, at Jesus han sejrer. Han har allerede vundet sejren. Men når Jesus har sejret, hvem sejrer så? Alle dem, der følger ham. Alle dem, der er kaldet og udvalgte og trofaste og følger Jesus. Kan I se det? Alle dem, der følger ham, sejrer. Så når Jesus han sejrer, så er det folkets sejr. Kan I se, venner, i endens tid, der er det ikke meningen, at vi skal stå og kæmpe i vores egen kraft og styrke. Det er Guds kamp, det her. Vi skal følge ham i tro. Vores opgave er at følge lammet, hvor det går. Og det er faktisk præcis det sidste vers, jeg vil dele med jer, fra Åbenbaringens bog, kapitel 14 og vers 4. Derfor har vi beskrevet Guds endetidsfolk, de trofaste som sejrer. Og prøv at se, hvad står der om dem? Der står, de følger lammet, hvor det går. De følger Jesus Kristus. Hans sejr bliver deres sejr. Han skaber udvejen. Han har vundet over det onde i den her verden. Og vi skal blot følge ham. Er det ikke fantastisk? Ja. Jeg vil kort dele en episode med jer. Mit mål var at nå det på en time. Jeg har 1,5 minut igen. Og så skal vi spise. Jeg havde en oplevelse. For dem af jer, der kender mig bare en lille smule, I ved, at jeg elsker at bestige bjerge. Og jeg har rejst lidt rundt i verden og bestedet nogen. Relativt høje bjerge. Og jeg var på en tur til Kaukasusbjergene i det sydlige Rusland for nogle år tilbage, dengang man kunne rejse dertil, og bestige det højeste bjerg på Europakontinentet. Det hedder Elbrus, det ligger dernede i Kaukasusbjergene. Og det var en 14-dages tur, hvor vi brugte 1,5 uge på ligesom at akklimatisere og vandre i bjergene og højdetilvænding. Og så skulle vi til at bestige bjerget, og det havde vi så 3 dage til at lave bestigningen. Og selve natten, hvor vi skal lave det sidste træk op til toppen, der startede jeg tror, vi startede omkring ved midnat, og så går man hele natten igennem for at nå til toppen om morgenen, og så går du hele dagen ned igen for at komme ned igennem samme dag. Så det er en ret lang bestigning, man har der. Og vi vågnede der om natten, og det var den mest stille og rolige morgen. Vi så stjernerne på himlen der, man går op i,
i ingenting op i højderne, op i over 5.000 meters højde. Det er helt fantastisk. Og efterhånden så kom solen frem og fuldstændig blå og skyfri himmel. Og der kan jeg huske, at jeg gik på den tur på vej mod toppen, og så tænkte jeg, hvorfor i alverden har jeg hyret en guide for det her? Der er jo bare én vej op til toppen her. Jeg kan ikke gå galt her. Det er åbenlyst for alle. Vejret er godt. Det hele det er bare, hvorfor i alverden har jeg betalt penge for at gå efter en guide hele vejen herop. En halv time fra toppen. Og dem af jer, der går lidt i bjerge, I ved, at vejret kan skifte relativt hurtigt. En halv time før vi når toppen, så begynder der at trække mørke skyer indover. Og i det, at vi står på toppen, så står vi virkelig i bogstaveligt talt snestorm på toppen. Og det billede, vi har fra toppen, der er altså ikke nogen køn udsigt på, så vi fik ikke nogen udsigt fra toppen. Vi fik udsigt et godt stykke opad, og det var fantastisk. Men fra toppen var der ingen udsigt. Vi har bare et billede, jeg skulle næsten have taget det med. Et billede, der er taget, hvor der vi alle sammen står sådan fuldstændig klemt sammen, og der er bare snestorm foran os. Man kan næsten ikke se os der. Tror I, i den situation, dem af jer, der har været i en situation i sneklædt landskab i snestorm, I ved, det hele er bare hvidt og gråt. Det er fuldstændig umuligt at orientere sig. Vi kunne ikke se mere end måske 2-3 meter frem her. Jeg vidste, at der var gletsjersprækker og ting og sager over det hele her omkring os. Tror jeg var ked af, at jeg havde hyret en guide, og jeg havde fulgt ham op? Nej vel? Nogle gange så trængselstiderne, de åbenbarer for os, hvor vigtigt det er, at vi følger guiden. Tror I, at jeg på vej ned, dengang at guiden han sagde, jeg går foran, jeg skal nok få jer sikkert hjem. Tror I, at jeg begyndte at afvise sådan 10 meter til den ene side for stien eller sådan? Nej, I kan tro, at vi alle sammen vi rettede ind og gik på en lang lige linje lige i guidens fodspor. Det kan jeg love jer for. Fordi vi vidste, at guiden han vidste, hvor han skulle hen, så han kunne lede os sikkert i mål. Og det er jo det billede, som Jesus han tegner her. Jesus kan forudsige fremtiden. Han kender ruten hjem. Han ved, hvor vi er på vej hen. Han ved, hvilke udfordringer, der ligger foran os. Og vores opgave er at vandre efter ham. Fordi når han vinder sejren, så kan han tage os med hjem. Det er det, der er hele pointet her. Vi behøver ikke at frygte, og det er derfor, at titlen for talen i dag hed, at profetierne giver håb for fremtiden. Og som vi så sidste gang, så har vi også en ven i Jesus nu, der ønsker at vandre sammen med os. Og det fortæller profetierne os også om, at i den kamp, vi går igennem, der er Jesus ved vores side. Og det skal vi undersøge lidt mere i mødeserien, som vi kommer frem. Jeg håber, det har givet jer lidt håb og inspiration på, at vi kan stole på Gud i himlen, at han vil føre os hjem, og han har vundet sejren. Vi skal bare følges med ham. Jeg håber, at du ønsker i dag at tage imod og ligesom sige, jeg ønsker at følge Jesus, at han kan tage mig hele vejen hjem. Han fører mig til sejr, fordi han har vundet sejren. Jeg håber, du tager den beslutning i dag og vil følge ham. Lad os slutte med en bøn. Kære Gud og far i himlen, vi takker dig for, at vi kan læse de her profetier. Jeg beder om, at det må gøre stærkt indtryk på os, at vi må kunne se, at du har haft styr på verdenshistorien hele vejen ned igennem tiden, kære far. Og det må give os tro og tillid til, at de begivenheder, du beskriver om verdens ende, at det også vil gå i opfyldelse. At du har styr på det. At du har vundet sejren, og vi kan følge dig trygt og sikkert igennem det hele. Kære far, vi ved, at bare fordi at vi tilslutter os dig, så er alt i vores liv ikke bare nemt og en dans på roser. Men du har lovet os og vil føre os helt til enden. Kære far, vi ønsker at sætte vores lid til dig. Og ikke til denne verden, som vi ser vil falde fra hinanden. Men tak fordi, at vi i dag kan tage imod dig, og at vores borgerskab kan være i himlen. At vi kan tilhøre det himmelske hjem, og vi kan have fortrøstning om, at stenen, ikke revet løs ved menneskeren, snart vil komme, og dit evige rige vil blive sat op. Kære far, vi venter på den dag, hvor Jesus kommer. Vi beder om, at vi må være klar til den dag og følge ham. I Jesu navn. Amen. Om 14 dage, velkommen igen. Der skal vi se på nok det mest stillede spørgsmål inden for kristenheden. Det her spørgsmål omkring, kan vi stole på, at Gud er god og kærlig, når vi ser alt den krig og ondskab i verden omkring os. Det skal vi prøve at dykke ned i næste gang. Og så om 14 dage skal vi se, hvorfor vi er en del af den her kamp. Hvad har det med os at gøre, og hvad er enden på det? Så velkommen de to næste gange med det tema.